Nu kommer der dame fisk, Frank. Hold op. Ja! Ja! Hold kæft, Emil, der. Nå, Peter. Så er vi kommet til Kærsålgård på den tæk. En af de store øresøer i Midtjylland. Ja, og det er ikke første gang, vi er her. Er det ikke? Vi var her for nogle år siden, hvor der var is på. Og der gik det meget godt. Men nu er vi i november. En fantastisk efterårsdag. Ja, det er jo det er faktisk topsæson for ørredfiskeri, selvom mange af de fisker jo egentlig bare på den tæk om sommeren. Ja, men det er jo bare alle tider sted, fordi som I kan se, det er et beskyttet område altså for vejr og vind. Og man kan sagtens tage familien med herud og få en lille kort eftermiddagstur, hvis man bare lige sørger for at få de varme sokker på. Skal vi ikke se og... Skal vi ikke rende rundt og finde fisk? Jo. De kan godt have de her lidt hugperioder. Finder vi en flok, og begynder de at søge føde, jamen så kan man altså få noget halvvildt fiskeri. Ja, det kan man nemlig. Så det skal vi vise jer lige om lidt. Ja. Eller jeg skal. Ja. Mm. Altså det første, jeg gør, det er normalt at gå søerne lidt rundt. Simpelthen for at spotte efter aktive fisk. Så nogle gange så ser man bare en fisk, der står inde i kanten og står fuldstændig passivt. Andre gange så ser man fisk, der sådan lige vender, eller en lille flok på 2-3 fisk, eller sådan nogle ting. Og så starter jeg ofte op med et eller andet, måske et lille mikroblink, eller et eller andet, som er nem at få lavet en masse kast med ret hurtigt. Det er nemt sådan at gå og søge af med, i stedet for f.eks. en prop og en regnorm, eller powerbait eller noget. Her der kan man hurtigt få flyttet noget vand, og få testet af. Og her i efteråret, der er det meget de her skrappe farver, jeg bruger. Hvor sommeren, der kan det godt være noget mere neutrale, dæmpet sølv og guld og sort. Men her i efterårstiden, der er det meget sådan noget pink og gul, jeg går med. Ej! Var den der? Ja! Oj, oj, oj. Ja, der er flere fisk. Der er flere fisk. Det er hernede, jeg, det sker. Jeg tror altså godt, der kunne stå en lille flok hernede. Det lignede faktisk ikke en regnbue, så det kan jo godt være, måske de der fjellere, de har det nogle gange med at parkere på sådan nogle lidt grusbanker. Ja. Det var en ordentlig virvel, der kom her. Kan jeg vide, om det var den af din? Ja, det kan være min, der stak den anden vej, fordi jeg mærkede, den har også mærket mig. Okay. Åh, den tog godt. Nej, der var en igen. Var der det? Ja, der var. Jo, der er mere end en. Ej! Nu kommer han med fisk, tror jeg. Ja, det tror jeg også. Ej, så, nu kommer der dame fisk, Frank. Hold nu op. Det er jo ikke fisk, det er valer, det der. Nej, den er stor. Nå. Okay. Og hvad er mig, der er på buske ved at sætte en eller anden konkurrence op? Altså, hvis du fanger en af de der, han sidder ud nu, ikke? Ja. Så hopper jeg i vandet. Okay. Ja da. Det er helt vildt, det der. Oh. Ej, nej! Har du fisk på, Frank? Der stod jeg og sov. Igen. Der var knald på. Ej, hold kæft, mand. Det var lige midt i et stop. Det vi har været godt lige, mens Friis han rendte og rækket om. Det er det værste tidspunkt, en konkurrent kan få hug på. Det er, når man står oppe i bilen og fjoller med sine ting. Ej, det var træls. Ja, nu er det jo lige blevet sat fisk ud, så nu kører fiskefeberen jo helt vildt, kan man sige. Men altså, man ser jo de her unyudsat, de trækker jo rundt lige inden foran en, og så når man får dem altså ikke til at bide med det samme. Normalt er der går en halv time til en time, eller sådan noget, før de begynder at blive aktiveret. Men det, der så gengæld er, det er jo, at de ofte får nogle af de andre ører, der er lidt revirhævdende, til at blive aktive. Så man skal jo bare fiske længere ud, end der, hvor de går. Så skal man simpelthen nok få fisk, så det skubber normalt til de andre fisk i søen. Men de skal lige have en halv time, så fanger vi en af de der valer, han har sat ud. Så er der lige en, der springer lige der, hvor vi går fra. Det er så typisk. Så nu skal den altså tages den der ned. Det der med stille færden, kan man sige. Nogle gange så hører man sådan, de gode gamle voksne siger, at man skal være stille ved søen. Det betyder ikke så meget, men alligevel, når man sådan, hvis man virkelig tramper ned, og der står noget i nærheden, ikke nødvendigvis, den bliver skræmt, men den bliver altså lige lidt mere alert. Så det kan altså godt svare sig lige at gå lidt stille ned, hvis man ser en fisk i nærheden. Her mens Frank og Henrik de har gået over på den anden side af søen og filmet lidt, så har jeg gået her og hygget mig. Og
Jeg satte faktisk sådan en god gammeldags spinner på. Jeg tror, det er en Vibrax. Det var en, der lå i kassen, og jeg tænkte, vi prøver noget helt andet. Det skal ikke være så fint og fornemt. Og langsomt indspinding tæt over bunden, så var der sgu gevinst. Og den ligger oppe i græsset heroppe. Frank, han ved det ikke. Jeg skal lige have styr på, hvordan vores konkurrencesæt det ser ud i dag. For jeg vurderer, at jeg har en fornuftig chance for at vinde. Så nu venter vi lige på, at Frank han kommer over, så vi kan lave en god konkurrence. Men jeg tror ikke, det er den største her i søen, så han har jo en rimelig chance også for at vinde stadigvæk. Sådan teoretisk set. Der er jo rigtig mange fiskemetoder i Puttensækken. Det er nok en af de steder, hvor der er allerflest forskellige metoder at fange fiskene på. En af de helt gamle og traditionelle, det er med en spinner. Sådan en eller den her. Det er super simpelt. Du kaster ud, lige lader den synke lidt, og så kan du egentlig rulle den ganske langsomt ind, og så roterer bladet her rundt om sin egen aks, og det giver reflekser ud i vandet. Og det er altså, ja, selvom det er en metode, der er brugt i mange, mange år, så virker den altså stadigvæk. Så den er god lige at huske at have sådan en håndfuld små spinnere med i grejboksen, når man tager afsted. Fisk! Sådan, Frank! Hvad har du? Jeg ved det ikke. Det er en fisk. Er den stor? Ej, Skal du have hjælp? Ja, jeg skal nok klare den. Den er stor. Er det rigtigt? Har du net? Ja, det har du på ryggen. Yep. Fedt. Ja, nu skal vi lige have den helt ind først. Ej, den sidder yderligt, mand. Shit. Nej. Rolig. Kom så. Ja! Hold kæft, det er bedst, mand! Hold da kæft, det er holy bedst, mand! Fuck, mand! Hold kæft, det er godt! Det går over. Yes! Ej, jeg kan slet ikke være... Hold kæft, den er stor! Prøv lige se her! Hvis jeg slår den der, hopper du så også i vandet? Kæft, det er vildt det her. Nej. Hvis vi så kigger på hjul og stang og net, så kan det godt være, at jeg tog i byen med lidt let grej, men det kan jeg så godt lade sig gøre. Det er, når man skal lande sådan en stor fisk i sådan en lille net, så er det altså helt afsindigt vigtigt, at fisken enten er trættet fuldstændig ud, eller at man netter den fra halen af. Fordi hvis du netter den fra hovedet af, og der sidder sådan en krogfri løs af, og den fanger netmasken, og fisken så rusker, så har du fået det blink igen, men du har ikke fået fisken. Men det her, det virker eddermame. Det er godt, mand. Jamen, prøv lige at se her. Prøv lige at, altså, jeg bliver nødt til at sige. Hvis det her, det ikke koster frisen dukkert, så er det fandme noget galt. Hold kæft, det er godt, mand. Og den her, den skal graves til jul. Det her, det er fedt. Åh, mander. Henrik? Ja? Nej! Hold kæft, mand. Har du lige fanget den? Nej! Hvad så? Kommer du over? Ja, der har du lige købt ejeren. Det brænder jo helt af, det her. Det kan godt være, at der var stille den første halve time, men så skal jeg da lov for, at der blev tændt op i bussen. Det her, det er helt sindssygt. Hold kæft, det er en fisk, mand. Jeg spottede den her fisk med de her polodbriller. Jeg så bare lige sådan en sort skygge, der kom trækken ud. Jeg kastede den til den tre gange, og der skete bare, den reagerede overhovedet ikke. Så fik jeg lagt et kast ud på ydersiden af den, og så drejede den bare lige prompt, og så fik jeg sådan tre pil, og så blev den bare tung. Og da den så kom op, så fandt jeg faktisk også ud af, hvorfor den ikke reagerede. Fordi den er blind på det ene øje. Den er simpelthen blind på det øje her. Eller i hvert fald næsten blind. Og det er selvfølgelig derfor, at der blinket der kom forbi der. Det kan godt være, at den har hørt vibrationen fra blinket. Men jeg har simpelthen ikke set det. Så derfor det kast, der kom på ydersiden af den.
der har den så tænkt, nu skal den dele nemme have en. Og ja, det skal jeg så lov for, jeg fik. Kæft, jeg er glad, mand. Det er helt, jeg kan slet ikke. Ah! Lad det gøre i mig selv. Undskyld, jeg beklager. Det er... Bum! Ja, Peter, han har jo lovet at hoppe i baljen, hvis vi fik en stor. Jeg vil sige, jeg tror sgu ikke, han kan kalde den her for lille, så jeg glæder mig så meget til at se, at han ryger i. Og mand, det er, hvad er det, 4 grader? Kæft, det er vildt, mand. Okay. Hold kæft, mand. Ved du hvad, den første time, nej, der skete ikke noget, så lige pludselig, så raller det bare ind. Fuldstændig. Hold da kæft, mand. Det er tvillinger. Det er tvillinger. Hold kæft, det er vildt, det er. Prøv at høre, vi gik den første time, og jeg gik der sådan lidt og tænkte, det bliver en hård dag at komme igennem det her. Den er blind på det ene øje, den der. Nå, så derfor er du fanget. Jeg kunne ikke se dig. Jeg stod med pulbriller, og jeg stod og kastede over morkanten, fordi der var en masse, der småtte slog op derovre. Ja. Så jeg bare lige sådan en pæl, der kom så dybt derude. Ja. Så kastede jeg tre gange, lige sådan et stykke foran næsen, hvor det plejer at funk. Den reagerede bare, altså overhovedet ikke. Så prøvede jeg at kaste noget længere ud for at se, om det kunne være derinde, der er tit nogen, der følger efter den. Ja. Så den var blind på det ene øje. Med det samme, den kom på ydersiden, drejede den bare, så forsvandt den, så tænkte jeg, ej, den, og så kom den bare. Og så sagde det smask. Boom! Men du har da gået på, på spinden, kan det, jeg se. Jamen, det er næsten det samme historie jo. Altså, herude langs med, der kommer to, og så laver jeg et kast ud af, og så den ene, den laver lige så... Det er altså stor fisk. Det er jo... Jamen, det er helt unreal. Jamen, altså. Det er... Der skal det lige sætte til gruppe, vel? Skal der ikke det? Ja, det tror jeg. Det skal vi vise af. Det er godt, mand. Og hvis du har fået varme, så kan du jo... Så ved du, at du bliver kølet ned senere, jo. Jeg var sikker på, at jeg skulle gå og putte den der, og så komme efter dig til sidst. Ja. Men det kan jeg godt se, den plan, den blev sgu... Den knæv lidt. Den blev sgu lidt ned. Men din er faktisk lidt højere end min. Så ja, den er nok lidt større. Ja, det er nok. Jeg henter lige væk den. Det kan vi lige så godt forklare med det samme, den der. Jo. Det var ikke en del af planen. Ej, hvor er det fantastisk. Ej, det er fint nok. Hvad er det, vi har på højkanten ind? Jamen altså, det vi jo bare for, det du i hvert fald har lånt mig, og det har vi jo, det er, at hvis jeg fanger sådan en af de der store, og det, altså, der bliver du nok nødt til at sige, at det gjorde jeg, så vil du hoppe i vandet. Så det, det var jo ens betydende med, at det selvfølgelig var den største store jo, ikke? Nej. Så jeg vil sige, at det her, det har været dagens fedeste oplevelse, men jeg tror næsten, at næste oplevelse bliver lige så stor. Eller lille. Ja, så vil vi finde ud af, om vi kan fange dem på orm. Meget små orm. Nå. Hvor? Der, ikke? Lidt. Ja, så har jeg også fået det hele med. 78. Ja. Så er en stor rød der. Ja, så er en ordentlig basse. Lidt hen mod mig, for det nu skal være rimeligt. 82. Nå, men lad... 82. Jeg tror til gengæld lige, den er tungere, men det er fuldstændig ligegyldigt. Nej, det er det, det kommer ind på. Nej, det er det så ikke. Det er fuldstændig ligegyldigt. Ikke simpelthen, hvor den mast igennem her. Siger den. Jeg siger 6,7 cirka. Det kan vi godt runde op til. Så er du, så er du også glad. Åh, jeg kan næsten ikke. Skal jeg lige... Ej, hvor er løften fra jorden nu? Løften nu. Vi har også halen med op. Det var jeg faktisk kun lige omkring 6 kilo. Nej, det var jeg faktisk lige 5,97. Jamen, det er også en fin fisk, Frank. Nu skal vi væk, og vi skal begynde at snakke kropsform. Det passer egentlig meget godt med os to. Yeah. Sådan lidt, du ved, strømlignende, og så lidt, lidt skæv og lidt småbuttet på midten. Det kunne have været værre. Ja, altså. Og man skulle jo egentlig tro, at vi var mere vestpå, end vi sådan er, ja, jo ikke? Jo. Fordi den her Kærshovedgård, det var ikke sådan en, der reklamerer en hel masse med at komme og fange store fisk og alt muligt andet. Men det gør vi så alligevel. Det gør han altså ikke. Min største potentiale, det er jo herude fra på 9,9 kilo, ikke?
Der går altså nogle han plopper bare nogle masser i. Se, ja, ja, lige præcis. Ja. Men det er rigtigt, det er sådan lidt et klassisk skidevand, ikke også? Der er sgu ikke nogen, der går og fortæller. Ja, ja, det er da lidt. Det er jo bare fin fisk, ja. Det er min fisk. Det er der. Det er 6 kilo sådan. Og 6,7. 12,5, eller hvad? Ej, det er fandme fint, der. Skal vi have et billede? Ja, det tror jeg, vi skal. Vil du være med på det? Det var vildt, det her folk. Det kan man godt kalde en hunkperiode, tror jeg. Var det den der hunkperiode, du snakkede om? Ja, lige præcis. Sådan. Ej, det er så sindssygt, det her. Ej, det er fedt. Ja, det er det. Så skal den renses. Der er ikke lige sådan et rensehus eller rensebord her ved søen, så jeg gør lige det, at jeg får det værste af fisken nu her, indvolden ud og hovedet af, så er det lige klar til at blive skyllet ren, når jeg kommer hjem og i fryseren. Jeg starter med at lægge snittet her bag ved hovedet. Gælleknoglen ligger her, så jeg skærer her bag ved gælleknoglen, og jeg skærer simpelthen helt ned i midten her, indtil jeg rammer ryggraden. Og ryggraden, den vrikker jeg ligesom lige fra hinanden, sådan, så kniven den kommer igennem og sprænger ryggraden her, sådan her. Det jeg så gør bagefter, det er, at kniven den bliver sat ind i gathullet her, ført op, og der holder man kniven sådan rimelig langt op mod buen, så man ikke skærer indvolden i stykker. Og især heroppe omkring skal man passe på at holde kniven rigtig langt op mod skindsiden, simpelthen for ellers kan man risikere at skære galleblæren i stykker. Og kommer der først grøn galle ud i kødet, så er det altså noget skrammel. Ryggraden danner lige et lille hul her, så det er bare lige to fingre ind i hver ende. Trækker lidt, op til. Så følger hoved og indvold med ud. Så fisken er i bund og grund lukket godt op nu. Og det kommer jeg lige i sådan en dejlig grøn affaldspose her. Det, der så er tilbage, det er en lille smule af luftblæren, og så det sorte, der ligger herinde, det er fiskens nyre. Skærer man lige en stribe igennem, og så tager man altså lige neglene og trækker op igennem her, så man lige får det værste væk. Man kan også bruge en spiseske, man lige trækker op igennem. Det er en lidt nemmere måde, hvis man ikke kan lide at få blod på nallerne. Og så er den her faktisk renset og klar til frysning. Skal lige skylles i ren ferskvand, når vi kommer hjem. Og jeg har lige taget sådan en lille tønde med her. Og lad det ren vand i, så kan jeg lige få den skyllet fri for det værste. Sådan der. Og lige se kødet her. Det her, det er helt fantastisk dejlig mad. Og der er nok af det. Så er det klar til fryseren. Det ser godt køligt ud, men du lovede jo, at hvis jeg fanger en af de store... Ja, det kommer jeg vist. Det kommer jeg vist til at sige. Og jeg tænkte jo selvfølgelig på, hvis du fangede den største af de store. Men, ja, det der men der formulerede jeg mig nok ikke klart nok. Det der med at trække land, det kan du godt, når du har fisk på. Nej, det er... Ja. Nej, ja, der er ingen grund til at trække land. Du kan lige så godt... Ja. Ikke men, dagen, men hvordan, inden, men altså, er du ved at snakke derhen i, at du taber, og jeg alligevel får straffen? Det er jo, du må lægge det. Jeg er fuldstændig ligeglad til, og du må kalde mig idiot og taber. Nej. Altså, men det var jo ikke, at du... Det tror jeg ikke, jeg behøver at fortælle. Men ordlyden var jo, at hvis jeg fanger en af de store, så... så er vi her, hobby. Og det vil jeg sige, altså, vi kan da godt finde nogen at spørge, men jeg tror, at de fleste synes, at den er ikke lille i hvert fald. Kan jeg have lidt privat liv her i... Eller lige for mit kamera, og jeg er klar også. Det kan da godt blive en af livets store øjeblikke. Det er noget, du kan lide, Frank, hva'? Det er noget, der er sjovt, det her. Altså, det er jo fedt at fange store fisk, men det her, det er da det hele værd. Altså, jeg har fanget større fisk, men det her, det er altså alligevel, det er faktisk en af mine store øjeblikke i livet. Altså, vi har jo ikke ramt december endnu, så det er jo ikke sådan en rigtig, rigtig vinter. Jeg tror, nej, det ville jeg ikke gøre det der, hvis jeg var dig. Ja. Mærk, hvor meget koldt vejret det var. Jamen, er det sådan noget? Er vi klar, eller hvad? Ja. Jeg gør det kun én gang. Er det 1, 2, 3? Ej, det er så ringe, at jeg har vundet, og så står jeg her. Og men det skal du snakke med dig selv om på vej hjem, det der. Nå. Ja, vi får det overstået, Frank. Tak for en fantastisk fisketur, Friis. Det var skønt at lære dig at kende, inden du fik... Det var det hele værd.
til kultur. Du ved, hvor dyb og hvor meget skrænt der egentlig er her. Der, jeg tror, det går ret hurtigt. Ja, det tror jeg også. Der er nogle visse blade lige at varme tæerne på, kan jeg se. Ja, det skal nok blive godt. 1, 2. Må hellere høj vi inden skyerne de kommer, for det bliver altså rigtig koldt igen. Okay, vi kører nu, ikke? Ja, vi kører. Altså, jeg har fanget pistol 6 kilo på den her, der var det hele værd. Ja, det var det hele værd, hva'? Ja, det var det hele værd. Ja. Åh, Gud. Kan du kende min fest, så jeg kan få et trofæbillede også? Skal jeg? Det vil jeg gerne, da. Ja. Ej, det er ikke kraftigt. Jeg så faktisk Ekstra Bladet, de søgte nye side 9 mænd. Er du kommet derind? Ja. Ej, jeg skal lige have et billede med. Det her, det er julegaven til Malene. Så gør det lige ordentligt.